Da jeg var i Congo på en lille løbetur, fik jeg foræret en lille træfigur. Sådan en lille buttet, smilende negerfilur. Det er en, de kalder en fistriløjerkok. Den gamle negerhøvding sagde, den lille tykke mand skal være din lille lykkemand. Fordi et sort geni har fyldt hans sjæl med sort magi. Men se til gengæld får du et ragnarok af ubehageligheder, hvis den skulle blive borte. Så jeg passer på den sorte. Her i lommen, i en lille lommeklud. Og når så nogen spørger, hvad er det, der buler ud? Har du fået brok? Så siger jeg blot, nej, det er min fistriløjerkok.